Denne video demonstrerer anlæggelse af kateter hos en kvindelig patient. Inden proceduren påbegyndes, er det vigtigt, at patienten informeres om formålet med sygeplejehandlingen, fremgangsmåden, formodet varighed, kateterets udseende og eventuelle komplikationer. Sygeplejersken udfører håndhygiejne for at beskytte patienten mod fremmede mikroorganismer. Hun kan med fordel have en hjælper med for ikke at ende ud i dårlige arbejdsstillinger. Sygeplejersken og hendes hjælper kører sengen op i en ordentlig højde, så de får en korrekt arbejdsstilling. Sygeplejersken og hendes hjælper sørger for, at patienten ligger behageligt, hvorefter trusser fjernes, så der kan foretages en nedre hygiejne. Patientens nederste del af abdomen og symfysen tildækkes med et håndklæde. Dette gøres for at undgå, at patienten blottes, da vi som sygeplejersker skal væve over patientens blufærdighed. Der udføres håndhygiejne. Sygeplejersken skiller labia ad med den ene hånd, så urinrørsåbningen bliver synlig. Hun vasker oppefra og ned i anal retning, da man altid skal vaske fra ren til uren. På denne måde mindsker man risikoen for urinvejsinfektioner. Der udføres håndhygiejne. Sygeplejersken indfører 5-10 ml steril desinficerende klorhexidin lidocangel i urinrøret. Gelen har en lokalbedøvende og smørende effekt og virker efter få minutter. Dette gør proceduren mindre generende for patienten. Der udføres håndhygiejne. Sygeplejersken pakker det sterile afdækningsstykke ud og placerer det mellem kvindens bøjede, adskilte ben og under sædepartiet. Der udføres håndhygiejne. Sygeplejersken tager sterile handsker på. Disse er vigtige for, at sygeplejersken ikke tilfører patienten fremmede mikroorganismer.
Der udføres håndhygiejne. Hjælperen åbner posen med katederet for sygeplejersken, uden at katederet berøres. Dette gør for, at proceduren bevares sterilt. Kvindens urinrør er ca. 3-4 cm langt, og vi fører derfor katederet 5-7 cm ind i ureter for at nå op til blæren. I den virkelige verden vil der løbe urin ud af katederet, hvis det er indsat korrekt. Der sprøjtes nu væske ind i kateterets ballonkanal, så ballonen fyldes. Dette gøres for, at katederet senere hen ikke falder ud. Til slut kobles katederet til kateterposen. Kateterposen anbringes i holderen placeret under blærens niveau. Katederet fikseres med tape på låret i en blød bue, så der ikke kommer træk eller knæk på katederet. Dette hjælper til, at der ikke kommer tryk på patientens hud.